Vidste du, at vi som fysioterapeuter kan hjælpe med smerter i underlivet? Hvis man har endometriose, vil man typisk opleve smerter ved menstruation, toiletbesøg og sex. Når man oplever smerter, vil kroppen ofte spænde i muskulaturen. Det vil sige, at man vil kunne få muskelspændinger i et forsøg på at forsvare sig mod smerten. At have smerte påvirker ofte mange områder i livet. Alt fra hverdagen til fritidsaktiviteter, arbejde og sexliv. Nogle af de kvinder, vi ser, kan slet ikke få en hverdag til at fungere. Som fysioterapeut så lytter vi til kvindens historier og tidligere erfaringer, der alle aspekter kan få betydning for behandlingens effekt. Det er vigtigt, at kvinden forstår sine reaktioner, både fysiske og psykiske. Derfor undervises der også i bækkenbundens anatomi og smerteteori. Vi arbejder med afspændingsøvelser, vejrtrækningsøvelser. Vi rådgiver omkring vandladning og afføring, samlejestillinger og vigtigheden af fysisk aktivitet på trods af smerter. Når vi som fysioterapeuter behandler smerter, kan vi benytte os af manuel behandling, det vil sige massage og udspænding, både udvendig og indvendig af bækkenbundsmuskulaturen. Vi benytter os TENS, en form for elstimulation af nervesystemet, for at opnå smertelindring. Det er ikke sikkert, at vi kan fjerne smertene helt, men de fleste vil opleve færre smerter. Det vil kunne give en bedre fysisk funktion og dermed også en bedre livskvalitet. Hvis du oplever smerter, gå til din egen læge. Få en henvisning til en fysioterapeut med speciale i underlivet. Vi kan i samarbejde med dig gøre noget ved dine smerter.